Altså, det er sindssygt vigtigt, at andre ved, hvad vi kan, fordi at det virker som om, der er mange, der ikke ved, hvad vi kan. Dialogkort 1. Taler vi højt om vores fag? Altså, jeg taler tit højt om faget sammen med kolleger, fordi vi forstår, hvad vi taler om. Hvis man taler med forældre eller andre, der måske uden for faggruppen, kan godt blive overrasket over, hvordan tingene egentlig ser ud i virkeligheden. Hvis man skal blande sig i debatten, i hvert fald i den offentlige debat, så skal det være, fordi der er en eller anden mål for en forandring. Hvad vil vi gerne gøre bedre? Vi har jo en viden om børns udvikling, som vi bruger hele tiden, og vi ved, hvad det er, der skal til. Jeg skrev et læserbrev i starten af skoleåret ind til vores lokale avis. Og i februar fik vi indført søskenrabat for SFO2-børn i vores kommune. Så vi kan beholde børnene i fællesskabet hernede, fordi mange begynder at melde sig ud, når de bliver større. Det har nok ikke været decideret kun grunden, men det har måske været en katalysator for, i hvert fald, at det er blevet taget op i børne- og ungeudvalget i Næstved Kommune. Så det kan godt betale sig nogle gange at blande sig. Og selvom det er på et lille lokalplan. Hvordan gør vi det, vi kan, mere synligt for andre? Det er vigtigt at få sat ord på alt det, vi laver og kan over for forældrene, men også det, som vi rigtig gerne også vil have mulighed for. For ikke så lang tid siden havde vi en stor gruppe drenge, der synes det var rigtig fedt at slås løs ned i en af vores store sandkasser hernede. Jeg gjorde meget ud af, når forældrene hentede dem og sådan at fortælle, at vi er meget ops på, at de hele tiden får spurgt hinanden, er du okay? Ja. Synes du stadig, det er sjovt? Vi ved, hvad det er, de øver sig på. Ja. Hvad det er, der sker. Ja. Her bliver der faktisk øvet på høflighed, på at være en god kammerat, omsorg for andre. Ja. Alle de ting er jo faktisk at spille i den her sandkasse og mange andre ting. Pædagoger passer ikke børn. Pædagoger er specialister i børns dannelse og udvikling.